shit, shit, shit. Hvad fuck sker der lige her? Hvor skal du hen? Jeg hedder Tine. Jeg er lige flyttet hertil sammen med Alma ind til byen. Og Alma og jeg, vi er rimelig tætte. Hvad er jeg, bros? Ej, hvorfor fuck har jeg ikke bare en normal t-shirt, seriøst, altså? Jeg vil gerne starte forfra, og jeg gad ikke være hende der, den der weird metal freak. Nej. Det der er, det er Tine rigtig gerne vil være sej nu. Og det er også... Det er okay! Det er okay! Shit, mand! Hvad sker der? Hvad sker der? Travlt! I dag er første dag på mit nye caféjob. Wow! Ja, jeg smutter, ikke? Vi ses. Alma har alle sine nye venner på studiet, og imens er jeg rundt her, helt venneløs. Ja, lonely as fuck. Men altså, arbejdet er jo heller ikke et dumt sted at få nye venner. Hallo? Og der står de, mine kommende nye venner. Og de står selvfølgelig med Nico alle sammen. Så jeg går bare ud og siger, hey, hvad så? Vil I ikke være mine nye venner? Akavet. Ej, det gør jeg sgu ikke. Shit, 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 shit. Oh, nej, rolig, nej, rolig, det er hvad der sker. Det er bare kaffe. Se der. Bum. Der er kaffe overalt, og det er bare... Hey, hey, hey. Det er hvad der sker. Okay? Det er da perfekt, så kan du lave en ny kaffe til mig. Hvis du har lyst, så kan du øve dig. Du må være Tine. Ja, hej. Svaber. Hej, svaber. En svaber. Har I en svaber? Vi har en svaber. Prøv at høre, den klarer jeg. Undskyld, kan jeg få en kop kaffe? Nå, men super dejligt at møde dig, Tine. Jeg tænker, vi lige kan gennemgå vagtplanen, når du lige har fikset det her, ikke? God fucking start. Sindssygt fed t-shirt. Kan du gå lidt dødsmetal? Ja, ja. Helt vildt meget. Jeg elsker det. Hvad er dit yndlingsband? Det er den der... hvad fanden er det, Total... Carnage... Hellbirds. Destructive Hellbirds. Okay. Altså, han er jo cute. Men han er jo ikke min type, altså. Okay, kom så, Tine. Nu går du hen og gør et godt indtryk, inden du skriver. Skål for Roskilde. Skål for Roskilde. Skål for Roskilde. Skål for Roskilde. Ej. Hej. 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 Ej, jeg tænkte smut nu. Ja. Skal du på Ros i år? Nej. Nej. Jo. Vil du ikke join? Ja, slå røven i sædet. Kom nu. Jeg kan ikke. Jeg har en afsøg med min veninde. Jeg vil virkelig gerne. Det er Taco Tuesday, you know. Det kan vi. Ja. Tak. Er det hyggeligt, ikke? Ja, tak. God aften. Tak. Tak for i dag. Kom godt hjem. Altså overhovedet ikke min type. Overhovedet ikke. Det mener jeg. Hej, skat. Hvor skal du hen? Jeg skal ud. Det er ikke lige nu. Det må du undskylde. Undskyld. Men... Vi snakker om det i morgen, okay? Fucking Alma havde lige bailet på Taco Tuesday, altså. Så stod jeg der igen. Nul nye venner. Udsigt til endnu en aften, hvor jeg følger med i andres fede byture på Insta. Shit had to be done. Jeg havde én mission. Opfør dig normalt, og sig ikke noget dumt. Det, jeg gerne vil sige, er, at jeg har skaffet en Roskilde-billet. Okay, let's go! Ej, var det fedt. Så jeg tænkte, at jeg kunne lægge jeres kage, måske. Og jeg har faktisk også tænkt på nogle temaer. Så skal du være frivillig? Fordi vi andre, vi skal ligge i frivillig kæmpe.
jeg har købt en almindelig billet. Den kan du bare sælge, jo. Ja, ja. Det er fint, ikke? Så er der typisk, det er ikke det fik, så vi har no problem. Hey, er du okay? Ja, jeg har det fint. Jeg tror bare, jeg smutter snart. Hvorfor? De vil virkelig gerne snakke med dig. De synes, du er mega sød. Det gør de. Tror du det? Ja, det tror jeg. Tak fordi du har været så sød ved mig. Nej, stop. Nej, jeg mener det. Det er ikke så svært at være sød ved dig. Altså, han er jo lækker. Altså, jeg kan godt lige prøve en Nico. Det er jo først en dårlig vane, når man gør det flere gange, ikke? Det føltes lidt mærkeligt i starten, men det gik over. Og så begyndte jeg faktisk at kunne mærke, at jeg nærmest sådan et rush. Jeg ved ikke. Det skete i kampens hede, kan man sige. Altså, jeg skal ikke være sammen med ham, vel? Altså, jeg skulle lige prøve. Det var fint. Vi ses. Ja.